Vi er i det her hjørne. Der er Martin. Og nu går jeg hen til ham. Og der er sådan et dæksel. Dæksel, ja. Sådan lidt tricky. Sådan der. Og dernede Hovedhanen. er hovedhanen. Der. Og aftapningshanen her. Så... Har du aftappet noget? Og det gør jeg nu. Nu lukker jeg for vandet. Nå ja. Den her vej. Sådan. Der skal bare ret meget. Sådan. Og så... Hvorfor tapper du af? Det er fordi... at vandet ikke skal fryse. Hvis vandet fryser i rørene her, der røg sådan en lille sprutlut frem. Så. Det vil sige, når man skal tænde for det, så skal man lukke for den der aftapningshane og tænde for vandtilførselen. Ja. Ja.